Hallo alle sammen, velkommen til. I dag vil jeg gerne vise jer nogle af de her baner, som I godt vil få, hvis I tjener nok point. Ja, jeg kunne vise dem, når jeg egentlig har skabt point nok til dem, men her er en, den, som I godt vil få, når jeg har skabt 130 omgange, så nu er jeg inde i den. Så jeg kan godt kunne se den. Så skal vi prøve at fejle i den. Og jeg vil vælge... det var ærgerligt. Jeg vælger... Ja, pigerne. Jeg gider bare ikke zombie og kaktus. Det er derfor, jeg gider vælge random. Blaze. Så... tager det i filmen så snart, der kommer folk nok ind. Så vi ses indtil da. Hej. Velkommen tilbage altså. Nu har jeg endelig fået en bane på her, så jeg endelig kommer ud med. Så er vi klar til at spille. Og vi spiller som Blaze. Kom så ind. Og jeg tror også lige en evig rundt i binden. Ah. Og det er en squid, der han siger til. Min egen golem. Regngående, sådan kommer sådan nogle måder. Stop! En gas, han... åh, han er en gast! Jeg kunne forstå det lige før. Vi ses alle sammen. Jeg håber, jeg fik set det meste af map. Og jeg vil se jer i den næste video.